Så blev det den 4. januar, og vi kaster os tilbage i den gode gamle hestestand. Så vi er dybt nede. Vi er rigtig dybt nede. Denne gang der er kun slag, og der er kun 20. Men det, der er interessant, det er, at der er et hop på hver slag. Så man står nede i en dyb hestestand, så hopper man op, og lige når man lander, så lander slaget samtidig. Så man skal have hænder og fødder til at arbejde sammen. Det gør man 20 gange, og det er ikke noget med, at man starter lidt oppe. Man starter helt nede, hopper op, lander som en kat, blødt, samtidig når man slår. Og det er dagens udfordring. Så ikke super kompleks, tager ikke så lang tid, men den er med til at bygge lidt på vores ben. Vi ses i morgen.